Som medlem af et fagforbund under LO er du også medlem af LO Plus. LO Plus er en gratis fordels- og rabatordning til mere end 1300 forretninger og webshops i Danmark. Med over 800.000 medlemmer har vi brugt vores størrelse til at forhandle meget attraktive rabatter og fordele hjem hos alle vores partnere. Rabatter og fordele, der kommer dig til gode som forbundsmedlem og medlem af LO Plus. Brug medlemskortet fra dit fagforbund, når du handler hos en af de mange partnere. Vis det ved kassen og få rabat, eller få rabat, når du handler på nettet. På loplus.dk kan du nemt se alle de steder, du kan få rabatter og medlemsfordele. Og med vores beregner kan du se, hvor meget du kan opnå i årlig besparelse for dig og din familie. Du kan hurtigt spare flere tusinde kroner om året. På din mobil kan du klikke ind på loplus.dk og få overblik over de partnere, der er i nærheden af dig, når du er ude at handle. Så husk at have dit medlemskort på dig. Der er altid penge at spare. Du kan også opgradere dit medlemskort til et LO Plus guldkort. Så kan du bruge det som både betalingskort og hævekort. Det giver dig handlefrihed over hele verden, og du får til og med rentefri kredit i helt op til 52 dage. Ansøg om et LO Plus guldkort på loplus-guldkort.dk. LO Plus er den korteste vej til rabatter og fordele hos mere end 1300 partnere. Besøg loplus.dk og tilmeld dig vores nyhedsbrev, så får du løbende information om ekstra gode tilbud og events, og du deltager samtidig i lodtrækningen om et gavekort på 1000 kroner til en af vores partnere efter eget valg. God fornøjelse med dit LO Plus-kort.